Det er nice, nice, nice. Når kønne spiller for dig. Nice, nice, nice. Skal vi ikke lave det til en sang, kønne? Nej. Nice, nice, nice. Jeg tror, kan jeg få nogle match, for jeg har det, man kalder den nu. Ja, så tror jeg, folk de går, når det er inden de gang. Det går ikke. What? You never play Tuba Simulator. Jeg havde egentlig løbet, jeg var død af en zombie. Kønne! Jeg var ikke i nærheden af dem, men det var aldrig de der skud der. Oh shit, åh, de der store der, de smadrede mig. Det havde jeg ikke lige tænkt på, oh shit. Er den nakke, ikke? Jeg har lige været af skudderne. Kom her. Det er bare en tillidteknik herovre. Hun er død. Hun havde også lidt fokus på zombie. Jeg tror ikke, hun anede, at vi var der. Nej, wait, den her zombie er nede i jorden. What the heck? Fordi jeg har fundet en ven. First SMG'en er på til det her. Det er nu, fordi jeg har fundet en ven her. Nej, han er ikke din ven. Jo, prøv at se ham her. Nå, er det ham der nede i jorden? Ja, prøv at se. Men han kan ikke gå ovenpå. Han kan ikke gøre noget. Ja. Men han, hans venner kommer nu. Han har venner. Ja, det gør jeg. Nu er den herovre igen. Jeg hiler lige. Ish. Er det en anden eller den samme der? Super. Ja, den er ikke meget liv. Den er 50 HP. Den dør zombierne. Jeg kan smide sådan en næster. Yeet. Yeet. Oi, Kobe. Kobe. Nu skal den egentlig få raised. Han lover sig for sin ven. Okay, super. Super. Sjovt spil. Sjovt spil. Kæmpe sjovt. Altså ham jeg så, der var den inde. Han sagde, den var inde i. Nå, okay, det var også godt. Gennem mange master, den er. Jeg fik 13. Jeg fik 22. Der. Hold da kæft, en vending. Et stort udvalg. 3 pixels. Jeg kunne... Hvad sagde du, der var derovre? Jeg siger, hvordan vending med 3 pixels, ikke? Nej! Jo. That's a hat-trick. Det tror jeg faktisk aldrig, jeg har set før. Det er Pookie. Det er... That's a Pookie. That's a Timo. Timo Pookie. Han klarer det bedre. Er der en heroppe? Det er der. Ja. Oh, fuck. Okay, så har han den landet ned. Han skal lige heavy sniper. Jeg er nødt til at lige heal det. Ja, okay, så tager jeg bare ham. Så nemt er det jo. Den fisk var da dum. Ja, man siger. Bare brug chokpladsen her. Fisk, du er dum, kop. Ja, det får man ikke meget ud af, det der. Hvordan fuck kom han derovre? Fint lavet en dør til. Ej, så en fuld liv. Jeg har fundet minis til dig. Nok en over med fall damage. Fight derovre, lad os gå derovre. Ja, ja. Der er fight derovre, vent lige, lad os lige høre. Okay, det er en mic. Nej, en, tak. Yes, vi er den anden vej, Er hans væg? Oh shit. Ja, han har skørt ham der. Skal ikke matche det her. Han har skældet ham her. Han er død. Oh, han smed dig. Yes. Jeg tager lige et andet ting her. Han smed flyve bare rundt. Og lige den der, hvor den der. I min box! Jeg kan ikke gå ud, jeg har jumping fatigue. Nice. Hvor er du ikke lukket? Han har meget liv. Kom igen. Dang it. Oppe. Kom der, han er one-tap. Han er knocked. Literally one-tap. Ja, så 75 i hovedet. Nå, okay. Ja. Ej, så skal det vel også næsten være one-tap. Ja, man kalder one-tap, hvor man skader 75, så man ikke dør, så... Nå, det er lidt dårligt for all umiddelbart. One-tap, han er stadig blå! Lige på den ene. Ind her, sidder ikke noget liv. Meget lov. Okay. Godt, nær. Jeg er oppe. Jeg skal blive varmt den ene med at bruge en shockwave granat. En not. Quick snoop. Yes. Quick
Quicksnip. Okay, super. Voldsomt. Det er... Jeg har ikke lavet mats, så det er... En er nok til Paul. Hvordan fanden fik jeg kilt nok på det der? Super. Ja, han er fuldt godt. Ej, jeg er simpelthen forholdende ikke kørende lige nu. Det er bare i orden. Ikke kommer over ind til mig. Lad mig være. Er nogen omkring? Åh, fuck dig her. Du får en combat. Spørg om du får en combat. Og hun misser 3-4 skud, men jeg havde en revolver. Okay, what the fuck? Det vil jeg bare kalde big balls. Nej! Nu er vi! Må jeg ikke droppe våben? Jeg bliver holdt godt fedt. Din mus er sikkert dobbeltklikket eller sådan noget. Den kommer derud. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Det er det da. Jeg tror, du havde set et øjeblik. Det er faktisk kæmpe, du havde set det. Jeg begynder min nade fighter. Ramte en med en granat. Er en nok en med nade. Han er ikke noget skønt om, der er iconic der. Nej, der kommer også en mere. Nej, jeg rammer iconic med en nade. Begge to der, de kæmper, tror jeg. Ja, han nakker en mere med en nade. Nej. Og er iconic ramt en gang mere? Et HP. Meget okay. Kæmpe third party med en ace. Super. Ja, jeg har et våben. Ham har du. Jeg valgte lige at tage et våben, inden jeg gik igen. Tag en hernede. Nice. Det er safe nice. Det er safe med nice today. Ja, en nok. Bøstet. Ikke kommer over ind til mig. Lad mig være. Er nogen omkring? Åh, fuck dig her. Du får en combat. Spørg om du får en combat. Og hun misser 3-4 skud, men jeg havde en revolver. Det var på ham egentlig. Han er nok low. Han ligger den. Jeg tror, han er ved at være sin mate. Ligger den. Nej, det er den. Han ramte en del. Nice. Han med. I går noget nede for. Jeg går bare ind i zonen. Jeg er længere ind, så jeg kan få fat i det airdrop her. Vi har ikke rigtig noget healing overhovedet. Shit. Okay. Fair nok. Ja, det var ham her. Jeg blev liderlig, han var hvid. Nå, okay. Jeg har lige airdroppet, så kan man få dit kort. Shit, det var røde. Der er vi ikke, Mikul. Au. Jeg tænkte, der var ikke noget... Lige der var noget gulv, så jeg hoppede på at sætte den væk. Men så var der noget gulv, man ikke kunne se for sneen. Jeg kunne ikke sætte en trap. Da kæft, det skin, jeg får der nu. Hold kæft, det skin, jeg får der. Style on them haters. Hvad tier du så i? Det er jo så det. Hvad fanden er tier det her? Det ved jeg sgu ikke. Så den er under den der kan. Jeg skulle fra siden også. Jeg har et våben nu, så jeg kan lige spray and pray ham. Jeg går bare ned under. Jeg er Gucci. Der kommer en ned. En død. Nice, han kommer. Det er ikke en mage, faktisk. Han døde indenfor, de døde begge to indenfor. Har du det der iconic? Ja, det der er den dansen herfra. Er det? Wait, den er... Ja, det er der. Den er... min jakke, den ændrer sig, når man danser. Fuck. Fuck, han sendte mig op at flyve. Igen. Han er low. Nej, 1 HP. De er ikke særlig gode til den der. Nej, de har hoppet ud. Ja. Jeg må lige den. Yes. Jeg slipper. Har vi high ground? Ja, high. Okay, jeg stopper nede. Det er en nok. Shit, jeg havde ikke mere. Jeg har ikke mere mat. Han laser. Nice. Fuck you, Mac. Kæmpe el på dem der. Det må man godt, når de har den ene der. Der er to! Er de på samme hold? Det må de næsten være. Jeg har 5 launchpads, jeg flyver. Det kan jeg ikke, for jeg er død. Insta død. Ja, jeg kommer efter de kort. Det er jo kæmpe sjovt at spille det her. Han er løb, han er død. Men jeg tror ikke det var en af de her to der fra før. Nej, der er nogen, der står ude i zonen og skyder. En ramte 105.
Er den bedre sammen? Ja. Ja, han har ramt 40 også. Han er så low. Ja, nu kan jeg godt det dumt det her, ikke? Men ja. Det er egentlig dumt. Ja, det er nok. Ja, ned ja, der er en busk på et board lige ned under mig. Det er... Ej, det er altså... Det er 350 HP. Ja? Eller... Ja, det kan det jo godt være. IQ. Det var det, jeg ville sige. Det er også meget HP. Jeg troede, at min 200 plus et hævesnær på skuddet. Men... Nå, ja, det var lige præcis det, jeg mener. Jeg sagde ikke forkert, nej. Så hvis det er i hovedet, så er det jo så 398 eller sådan noget, hvad det gør. 392 en guld, tror jeg. Kæft, der er gang i den glider her. Det her er et stort private party. Skal bare tage den der bak der? Ja. Det er en nok. Han bliver pushet. Nice. Første. Det var mig. Han ramte nice. Jeg har ikke match til at komme op. Nej. Nej, jeg døde her. Der er to mand her. Ja, jeg tager den først. Jeg død. Det er min. Jeg bliver bare nødt til at prøve at skyde. Kan du kaste nogle mats ned? Okay. Okay, du er i stormen. Ja, jeg blev fanget ind i stormen. Oj! Hvorfor fanden går den også op ad et bjerg, da jeg fik nok den ene? Åh, han har to kills. Jamen. Ej, han er edit her, han. Han kommer til at stå stille lige om et. Selvfølgelig gør han det. Ah, han. Han skulle lige handle i en vendingmaskine, inden han skulle redde sin ven. Blækker det ned. Alright. Kom han alene. Han er nede nu. Han! Suicided med en APG. Super. Det er en nice gjort, faktisk. Det er en spændende strategi. Ramte den? Ja. Han mødte nok, at han har fuld HP. Jeg har ramt en gang mere. Der rykker han. Fuck. Det er lige okay. Hvis du må flå hurtigt en raketten, der satte den. Jeg vil komme bag også. Ja. Hvordan røg den igennem? Ja, jeg ved ikke. Okay, super. Nå, skal jeg lige få dit hår her, måske? Er den længere noget? Ja. Det, jeg havde fuldstændig glemt, at var en trap, sorry. Så det er jo heldigt. Det er selvfølgelig skidt kaldt, eller mange det samme. Ja, det er så sjovt. Hvad fanden er det der? Det har jeg ikke set for. Det er... Prøv at gå derind. Lad lige der, prøv at gå derind. Vi er gnomed. Hvorfor går det ind? Det er dumt. I'm gnomed! Okay. Men de bringer godt loot, åbenbart. Hvornår er det kommet? Jeg fik også en chok-chok. Får man i alle kister nu, når man har fået de der gnomer? Jamen det er det. De bringer held. Jeg fik sådan en god AK, men jeg kan stadig klage. Der har været folk her. Åh, der er folk her. Åh, shit. Okay, super. Der er to mand, der pusher mig. Tak, det er dig, fordi så kan jeg lige få den her snipe ind. Oh, shit. Jeg er selvfølgelig ikke mest til det her. Jeg ramte ikke. Der er en drone trapper. Det er en combat. Men en har intet liv, men det er en combat victor. Du fortjener at dø, mate. Fed spil. Super. På en eller anden måde kan komme hen til mit fort nu, så er der en kompe. Ja. Det var sejt, de taget den, det gør. Det får du faktisk nok lov til, fordi jeg tror stadig, de kæmper. Der er hun lige her, han lige mig. Han er cracked. Ja, ikke, man skal ikke køre match. Nej.
Han har 15 ned. Ja. Han er nede. Han er headshotet, han er et af liv. Han har hoppet med et kit, men han er meget low. Kæft, han er lidt herinde. Ah, hvor er det dumt. Der er ikke noget vildt. Nice. Nice. Boys. Okay, han er mange med. Hvad fanden er han farmet? Han er mækket. Nå, jeg har min med på mækken, det er sgu da rigtigt. Det er nice. Når kønne spiller for dig. Nice. Skal vi ikke lave det til en sangkønne? Ej. Nice. Jeg tror jeg folk... Jeg skal få nogle match, for jeg har det, man kalder den nu. Ja, så tror jeg folk, de går, når det er inden de er i gang. Det går ikke. Han havde launchpad, vel? Nej. Så er vi derude. Nej. Vi skader den meget. Den er dræbt. Kommer der to gamer, ja. Der er mig, jeg er død. Jeg skudde igennem en ramme. Super. Lige vil lige løbe langs den her, bare for... Ja, bare for at gøre det. Bare lige for at gøre det, ja. Og på den store bane as. Måske er vi de eneste, der kan gøre det. Ja, vi er de gode mennesker. Det fangede mig. Det når han ikke ud på. Det gjorde han. Hallo. Han er ud. Hvordan fanden røg... Okay, hvordan fanden var han ikke den trap der? Han tager... Den er så næsten god. Ja. Der er to mand i den, det er hans mate. Der er to mand i den. Og han ramte 100. Den ene banan ramte 100. Han er ikke med skjoldet med. Ellers var han headshot, det ved jeg ikke. Han nok. Det var Mikken, der havde... Hans venne kommer nu. Ja. Oh shit! Han ramte 123, han er meget low. Ja, det er også. Han død. Oh shit, jeg er ligeglad. Det er langsomt din death for mig. Det er ham fra før. Jeg kan selvfølgelig flytte. Hvordan fanden er det? Han død. Er det deres trap? Nej, det er min. Han dør for alle dem. Nej, han er 40 HP. Det er en nok. Han er der her med mig, den anden. Ja, der er en oppe, ja. Han har ramt 100 skjold. Fuck. Ja. Han går efter før. Han er hernede. Han går efter Riz. Hvor er det for Riz? De er nede. Han bowler. Han er derinde. Du skal ud i ryggen. Fuck. Ja. Jeg tror ikke, vi får lov. Nope. Fik sin gør. Ja. Bare løb. Han dør i storm, ham den anden. Bare løb. Så er jeg på et fucking bjerg, man. Min sokken er skrevet kun 100 og har nogen. Ja, der er heller ikke så meget liv. Nej, jeg er en tilbage. Han sidder deroppe. Han sidder en kont. Ja. Det var ham, der havde stinks. Det var ham, jo. Det var ham, der havde stinks. Så er han der og går træt. Ingen mat. Nope. Ja, der er ikke meget at gøre der. Det er bare spliff med en shockwave. Kommer ned der. Den der. Hvordan fanden er grad der? Han har cracked down the block. Han prøver at trappe mig. Paid the price. Nothing nice. Checks over stripes. Kæft, han er voldsom, ham her. Okay. Ham her var goated on the mats. Det er kun et skud. Et skud. What? Han headshotte mig lige bare. Han shot bare op, og så skød han mig i hovedet. What the fuck? What the fuck is going on? Ja, det gav ikke meget mening, det der. Et skrald over mig. What? Og de bygger jo ikke. Det er jo ikke gode spillere, det der. Nej. En er op. Oh shit, der er en her. Jeg kan ikke... Hvorfor kunne jeg ikke placere en væg der? Hvad er der her, når det er? Han kommer ned. Fuck. Det var en meget dum shotgun, det der. Selvfølgelig... Sniper de mig da også. Oh my god. Ja, det er dumt. Ikke op ad bakke, det er det da. Jeg danser. Ah. Ja, ham. Prøv at slå bare på afstand, ham der. Kushy bad bad bad. Anonymous. Hvad er han? Jesus.
Det er godt ramt, mate. Jeg så stod her, hvorfor man kan læse om. Kan jeg nok ikke. Kom, skal vi reload? Hvad er det, man er? Og fuck, jeg bliver rundt på min inventory. Må lige reload, mate. Det er godt, du headshotter ham der. Det er faktisk kalkuleret ned til... Og du havde fuldstændig, ja, du havde fuldstændig kontrol over, at ham der, han skulle headshotte. Ja, ja, ja. Ja, ja. Det vidste jeg. Hvordan rammer det? Ej, dommer, nu må I holde. De vil ikke gøre for nemlig tid, der. Nej. Jeg ramte 105, nej. Iconic. Tænk på den der over. Ja, jeg lander bare inde i paradise. Jeg var snipe i luften. Hvad fanden er det her spil i dag? It's not our day, mate. Ej, det er det godt nok ikke. Altså, hvad fanden er det sammen på, at jeg blev snipet i luften? Nej, jeg fik noget andet. Det har simpelthen været en op ad bak dag, det her nu. Knippet i røven af brutes og laser til døde. Oh my god. Ej, det er det. Kaldet, du havde også et øjeblik. Ej, det er snipet i luften. Hvad fanden er chancen? Jeg får lidt med. Har du heller ingen med selv? Ja, du kan godt få lidt. Jeg bare spørger på holden. Jeg farmer lidt på vejen. Du skal have en skarm, ja. Jeg får lidt skud, så. Fint. Ja, jeg kan ikke laser, men jeg har en combat, så... Oh, giv mig lige den der kaboom-kaboom. Giv mod os. Det er nice. Det er faktisk nice. Lidt, det går vores vej. Det er sport. Det er fandme sport, det der. Hæftkælling, det er sport. Nu prøver jeg lige at slappe lidt af med at bygge så meget. Ja, jeg har 200 mats, så jeg skal lige spørge. Det her game, det er sådan en game, man ikke skal vinde. Ja. Skal vi. Læser en nok, der en. Nice. Tab 2. 2 tilbage. Ja, 1 tilbage. 1 tilbage. Nufi. Fuck, ja. Åh, oh, shit. Kan jeg have en mini, have en mini? Ja, oh. det var godt. Jeg tager den af, Vi blokerer lidt hinanden. Ja, jeg står. Han er ude, eller hvad? Han er lige over. Jeg er chokker, jeg. Han er ramt. 69. Yes. Han går ud i stormen, Nu er han ud i stormen! Han er inde. Pas ham! Det er en lille. Hvorfor er det her game, vi vinder alle nu? Jeg var fucking... Oh my. Det gør du... Der var ikke en mic. Det er faktisk rigtigt. Det gør du sagde. Der kan du sige, at det her er et spil, man ikke skal vinde. Der er lige der var så på at sige, men det er et spil, som vi vinder. Ja, ja. For det er det så tit. Det er et spil, vi fortjener slet ikke at vinde den der. Overhovedet ikke. Hvor mange kills har du? Jeg har 4. Jeg har 3. Altså, det er så dårligt spil. Ej, man kan sige, at jeg så bliver snipet med det her. Det er jo så heller ikke noget med det. Altså, lige forudser, at det sker. Det er også bare rent held. Det sker jo aldrig. Jeg synes, det skete sådan semi i de første par sæsoner, og det sker aldrig mere. Jo. Nope. Aldrig. For helvede, mand. Det, ja. Det er sgu op ad bakke, det her, Nufi. Det er Shanne. Det er Shanne. Penge uge af mig. Eller skal vi holde på den? Nej, lad os lige tage en mere. Okay, tage en mere. Op! Ja, kom op. Han er 5 HP. Nice. Big shield på den. Det sidder op på fucking bjerg. Ej, nu må den styre sig. Du kan godt nok big shield, hvis det er. Ej, det ved jeg ikke. Jeg skal ikke være ved den mix der. Det er langt til en respawn van derfra. Der er gang i den heroppe. Der er gang i den i de højder her. Hvad fanden sker der? Okay, den skal da bare have hele foresten. Jo. Og alle huse inkluderet. Der er 2 mand oppe i dig. Fuck. Jeg har ingen måde at komme derover på. Jeg har en minigun, så de kan bare stå og spamme mig ned, der. Eller det der kunne selvfølgelig også ske. Det er jo, hvad der sker i det her spil. Fucking hele tiden! Ja, de er også fede.
Det er jo shout. Oh my god. Jeg tror, jeg holder på den for i aften. Ja, det passer meget godt. Ja. Holy shite.